Vil du, eller skal jeg? Jamen, det er nok bedst, at du har jo både større anciennitet. Det må vi sige. Ja. Det er senior junior. Det er senior jo. Jeg er senior, ja. Så vil jeg fortælle lidt om, hvad det er for noget, vi skal høre om. Og vi må sige, at vi er så heldige, at vi midt i Randers by har en fjord. Og på den fjord, der kan man komme ud og sejle, og det kan man med Lillebjørn. Og Lillebjørn, den bliver brugt rigtig meget til at sejle med passagerer. Og vi er de eneste i Randers, som har tilladelse til at sejle med passagerer. Og vi sejler med omkring 1.000 til 1.200 passagerer om året. Og vi er så heldige, at vi er overdækket, så vi kan sejle i sol og i vind og tørvejr og regnvejr. Og vi tager så 12 passagerer med. Lillebjørn er blevet en god del af byen. Altså, man kender os, og man regner med os. Og så er vi som sagt det eneste, der har ret og certifikater til at sejle med passagerer. Så det er chancen for de mange mennesker, der aldrig nogensinde har været på Randers Fjord. Men vi indgår som en del af byens DNA, som det hedder nu om dagen. Ja, vi sejler til Havnerundfart for eksempel, og vi sejler til Ugelhuset, og vi sejler til Kanaløen, og muligheden for at komme i nat på Kanaløen, det er jo Lillebjørn. Når selskabet kommer ombord, så føler de sig som deres eget lille univers. Og så det er et lukket selskab, så de kan opføre sig fuldkommen, som de vil. Så sejler vi med alle mulige, der har lyst til at sejle med os. Og hvem sejler vi så med? Jamen, det kan være mormor, som ønsker sin familie ud på vandet. Fødsenarer, som siger, nu vil jeg se nogle venner til søs. Og så har vi haft bryllup, hvor det var en overraskelse for gæsterne, at der kom en giftefoged og vigede dem, der havde booket os. Og så har vi haft vikingebryllup, og det var med Asser og Thor. Men så er der polterarten, og så er der alle de andre ting. Og vi er et selskab mere unge mennesker, det kan jeg godt lige fortælle her. Et selskab mere unge mennesker herindefra, ude til Ugelhus, 12 unge mænd, hvor en af dem skulle giftes, optrådte de Heidi kostyme med flætninger og det hele. Da vi kommer ud til Ugelhus, der smiler de tøjt alle sammen og hopper i fjorden. Og der sidder jo tyske turister i lystbåden derhen, og specielt Faglejen derhen, og de sidder jo og holder hånden ikke kraftigt for øjnene, for det skal jo ikke se noget. Men jeg synes, de havde en smule spredte fingre. Så det er nogle af de glæder, man har ved at sejle med Lillebjørn. Så har vi haft de der regattasejladser i forbindelse med Randersugen og Havnefesten og Vejvejmunter, hvor vi underviser både der stimer rundt inde i havnen. Så jo, mange muntre sejladser, det har det været. Og det glæden er jo ved at sætte dem i land herinde, og de smiler over hele Femøren der. Sådan. På Havnedag, der sejler vi for 10 kroner per person, og det må være til at overkomme. Så det er sådan en adgang til, at alle og enhver kan komme ud, og så møder det ind med folk, som ikke kender hinanden. Så er der altså ikke et sluttet selskab. Men det er også sådan, at Gør Randers, som svarer til det gamle Randers Turistbyrå, de køber nogle sejladser, og så går de på deres medier og siger, at alle er velkomne. Og så er det igen vidt forskellige folk, der har chance for at komme på vandet til en fornuftig pris, altså en lav pris. Så på den måde kommer vi ud, hvor det er uden for det lukkede selskab. Altså, det er jo alle muligheder. Altså, vi er jo ikke afhængige af restauratører eller noget som helst andet. Altså, folk kan komme med deres hjemmesmurte madpakker til Skipper Lapskovs, for eksempel Sankt Hans aften op fra Skovbakken. Vi sad ude på Kanaløen. En lokalt kendt familie var et stort firma her i byen, der havde bestilt båd til en sejlads for familien derude. Vi sad derude, og den der store gryde med Skipper Lapskov fra Skovbakken, den kommer frem. Solen skinner, så vi kan huske Sankt Hans aften. Og så konstaterer vi, der var ingen tallerkener med. Og så er gode ord jo dyre. Så bliver der i første omgang fundet de der flamingokrus frem. Man kan nok sidde og kigge ned i de flamingokrus, men det var jo ikke godt nok.
skibets besætning i gang i den bagbord kistebænk, og nu skal det siges i en bagbord kistebænk, det er ikke sådan en kistebænk, bare man hopper ned i. Man skal flytte en 4-5 tons gods for at komme ned ind. Men lige før panikken var ved at fruen af selskabet var ved at gå helt op i det røde felt, der finder vi en stak plastiktallerkener og klare skær. Og det er jo sådan nogle gæsterne kan huske, hvor besætningen virkelig lægger sig i selen for at redde sådan en situation.